Velkommen til min samfundsfagssynopsis. Min overskrift den lyder, hvordan løser vi den økonomiske krise? Temaet er økonomiske kriser, og indledningen den lyder på, igennem de seneste 10 år har den vestlige verdens økonomi været igennem en stor krise. Både politikere, partier og forskellige økonomer har diskuteret, hvilken samfundsmodel, der bedst løser denne økonomiske krise. De økonomiske teorier har alle fordele og ulemper, men spørgsmålet er, om den vestlige verden bliver nødt til at ændre den nuværende økonomiske politik for at skabe vækst og trække de tilhørende økonomier ud af krisen. Min problemformulering den lyder på, hvordan løses økonomiske kriser, hvordan kan de undgås. Så vil jeg også gennemgå nogle forskellige problemstillinger, og den første er at redegøre for de 3 vigtigste økonomiske skoler, undersøge hvilke økonomiske emner, der ofte bringes op, når der diskuteres penge- og finanspolitik, og den sidste er så at vurdere, hvordan finanskriser kan undgås i fremtiden. Jeg vil nu starte med at besvare den første problemstilling, altså at redegøre for de 3 vigtigste økonomiske skoler. Den marxistiske skole opererer grundlæggende med en formuekritik af kapitalismen og siger, at finanskrisen blandt andet kan forklares ved et fokus på at forøge den her formue, og det her fokus det forårsager en højere ulighed og dårligere generel velstand. En af de mest relevante nutidige marxister, det er franskmanden Thomas Piketty, og han siger, at problemet med kapitalismen, det er, og også det frie marked, det er, at afkastet ved gevinsterne for folk med store investeringer, altså ejendomme, grunde eller værdipapirer, det ligger på et langt højere niveau end den generelle samfundsudvikling. Det vil sige, at de vækster meget mere end den generelle samfundsudvikling, og det medfører højere ulighed. Blandt andet så siger han også, at boligboblen og den her økonomiske vækst op til finanskrisen i 2008, den kun gavnede en lille procentdel, og hvorefter hele samfundet blev ramt negativt, fordi at de ikke havde en lige så stor økonomisk vækst som den lille procentdel med stor formue. Ydermere så er monetarismen en viderebygning af de neoklassiske tanker, og som bygger på Adam Smiths økonomiske teorier om det her frie marked og den berømte usynlige hånd. Og den usynlige hånd, den beskriver altså, at individet det handler ud fra egne interesser, og derved også i markedets og samfundets interesser, og det her vil så medføre en usynlig hånd, som styrer forholdet mellem udbud og efterspørgsel. Monetarismen vil også gerne have, at der eksisterer et frit marked, hvor at staten har en meget lille rolle, og som ikke griber særlig meget ind i de økonomiske forhold, altså ikke justerer på særlig mange økonomiske instrumenter. Desuden er væsentlige elementer i den monetaristiske skole, at der skal holdes en stabil pengestrøm og en lav inflation for at undgå kriser. Herudover så er der også den keynesianistiske skole, som egentlig støtter det frie marked, men mener ikke, at økonomien har godt af at være overladt til sig selv. Så det betyder egentlig, at den skal være styret fra et centralt punkt, og i dette tilfælde kan det altså være centralbankerne, både den europæiske og den amerikanske. De mener så, at til trods for, at der skal være et frit marked, så skal der gribes ind, når man nærmer sig en økonomisk krise. Det er også en situation mere eller mindre af i dag, og en enkelt udmelding fra den europæiske centralbank kan for eksempel ændre aktiemarkedet fuldstændig fra den ene til den anden dag. Keynesianerne de mener også modsat monetaristerne, at man skal være mere positivt indstillet over for personlig og statslig gældsdannelse. Gældsdannelse betyder egentlig bare, at økonomien bliver mere resistent over for kriser, men også at det er et styrkende element i allerede sunde økonomier. Det at bruge og at skabe gæld er med til at holde økonomien og derved efterspørgselen oppe. Så hvor folk af natur sparer op, når der opstår kriser, så bør de egentlig gøre det modsatte og øge deres forbrug. Altså vil keynesianerne spendere sig ud af kriser.
Undersøgelsen, hvor vi undersøger, hvilke økonomiske emner, der bliver bragt op, når der diskuteres penge- og finanspolitik. Og et af forslagene, der naturligvis ofte bliver nævnt, det er Venstres forslag om nulvækst i den offentlige sektor, og som Arbejdernes Erhvervsråd i Nulvækst koster dyrt artiklen så fint påpeger, så er nulvækst ikke en harmløs øvelse, og det koster rigtig mange job. Det kan man se herinde. Hvor at direktør for Arbejdernes Erhvervsråd, Lars Andersen, han konstaterer, at det vil koste ufattelig mange jobs. Desuden så er frihandelsaftalen mellem EU og USA, altså den, der bliver kaldt for TTIP, også ofte blevet debatteret, når man skal diskutere penge- og finanspolitik. Og i øjeblikket så bliver den udfordret af en mistillid mellem Tyskland og USA, i og med at der har floreret de her rygter om, at USA har skulle have aflyttet Tysklands kansler Angela Merkel, og aftalen den står nu ustabilt. Så er Mario Draghi, som er direktør eller chef for Eurozonens centralbank, selvfølgelig altid et emne, der også bliver bragt på banen. Og han forsøger at føre en lempelig pengepolitik samt en ekspansiv finanspolitik for at komme ud af krisen. Det vil sige, at han ligger sig altså meget op af en keynesianistisk tilgang til krisen. Det rygtes også, at der skulle være flere rentesænkninger på vej, som man kan se i følgende citat. Udtaler Henrik Drusebjerg fra Carnegie, at Mario Draghi kan meget vel stå med noget, som centralbanken ikke kan løse alene, og at man derfor skal have gjort noget ved finanspolitikken, som de seneste år har været strammende, og der er lande, som har plads til at gøre noget. Jamen ligger den op til, at der skal føres en ekspansiv finanspolitik. Det ligger også meget god tråd med Paul Krugman, som udtaler, at vi skal spendere os ud af krisen, og udtaler, at det vi må gøre, siger Krugman, er simpelt nok drop spare- og nedskæringspolitikkerne, kickstarte økonomien med ambitiøse offentlige udgifter og nedbringe så underskuddet, så vi igen er når vi igen er over vandet. Og vigtigst af alt, det skal være nu. Emne, som selvfølgelig også altid bliver diskuteret, det er om det er frie marked, der vundet mere frem efter krisen, om liberalismen vinder mere frem efter krisen. Hvis man tager et kig på nationalregnskabets hovedstørrelser fra 2008 til 2014, hvor EU, USA og Danmark er sammenlignet, så kan man altså se, at Danmark har haft en væsentlig lavere vækst end USA i den periode. Og USA har jo ført en lidt mere monetaristisk og liberalistisk finanspolitik siden krisen, hvor Danmark måske har ført en lidt mere keynesianistisk politik. Og det sætter jo igen spørgsmålstegn ved, om det er den rigtige strategi, som Danmark praktiserer, og det samme med EU også, som også har ført en ekspansiv finanspolitik, altså en keynesianistisk strategi. Ydermere så kan man se i billedet fri markedsøkonomi, som er fra Venstres hjemmeside, at Venstre de vil føre en økonomisk politik, som tilstræber en stabil og holdbar vækst i beskæftigelsen, og den økonomiske politik den bør bygge på 4 hovedhjørnesten. Altså en lav inflation, en lav rente, en fast valutakurs samt sunde og stabile offentlige finanser. Altså lige præcis som den monetaristiske skole fremskriver, altså at vi skal have en lav inflation og en stabil pengestrøm. Og den der vurderer, hvorvidt finanskrise kan undgås i fremtiden. Den monetaristiske løsningsidé, den bygger på, at der skal være en lav inflation, og at der skal være en stabil pengestrøm, så vi får et stabilt system. Og på den måde vil vi altså kunne undgå, at markedet vil tage
at lave de her bobler, som vi før har set. Den marxistiske løsningsidé, den ligger meget tråd med det, jeg var inde på tidligere med Piketty, som vil have en global og progressiv formuebeskatning. På den måde så vil staterne have en meget større indtjening, og de vil kunne nedbringe deres statsgæld. Og på den måde så går vi altså ikke ud i de her situationer, hvor at stater går bankerot. Den keynesianistiske løsningsidé, den foreslår, at der skal være en kontraktiv finanspolitik i ikke-krisetiderne og en ekspansiv finanspolitik samt pengepolitik i krisetiderne. Det vil sige, at når der opstår en krise, så skal vi altså spendere os ud af den og skynde os at hæve forbruget, sådan så vi kan få sat gang i systemet igen. Omvendt så, når der ikke er krisetider, så vil de føre en lidt mere lempelig finanspolitik, og det gør altså, at vi hele tiden justerer konjunkturerne i samfundet, og gør, at vi ikke får de her fuldstændig høje og lave kurver, men at vi får et mere stabilt system. Hvis man skal prøve at konkludere lidt på det, så har de økonomiske kriser i den vestlige økonomi gang på gang vist den tætte forbindelse mellem den amerikanske og europæiske økonomi. Krisen i 2008 blev udløst af et kollaps i den amerikanske boligøkonomi. Prisen for de økonomiske kriser er mange, og hos Venstre vil man blandt andet håndtere det økonomiske spørgsmål med nulvækst i den offentlige sektor. Internationalt snakkes der derimod om frihandelsaftaler, men spørgsmålet er, om det vil være med til at forværre fremtidige kriser, eftersom markederne så vil blive tættere. Centralbankerne de skaber grundlaget for en både ekspansiv, kontraktiv finans- og pengepolitik, der blandt andet styrer til deres renteændringer, og denne form for politik tegner altså et billede af, at det er den keynesianistiske tankegang, der styrer den økonomiske politik i den vestlige verden.